Månedens tema er at skrue op for livsglæden med inspiration fra Hara Chakra. Livsglæde er jo glæden ved at leve livet. At du er passioneret omkring livet. At du føler dig fri til at leve det liv, hvor at du kan være dig. Hele dig. Og virkelig glædes ved, at livet det folder sig ud. Livsglæde er ikke, at du oplever lykke og glæde hele tiden. Det er at følelser, du oplever i kortere eller længere stunder. Livsglæde er, er glæden ved at leve livet, også når der er nedtur. Ha' en forståelse for, at livet har sin op- og nedtur, har sin rytme, at der er noget naturligt ved Vekselvirkning, en naturlig rytme. Og ved at du lever et liv passioneret, at du skruer op for livsglæden, så vil du også opleve mere glæde og mere lykke i din hverdag. Og du vil også have en, en større forståelse netop af de her rytmer, altså dine følelser kan gå op og ned, at de kan svinge, dine tanker kan svinge, men netop håndtere dem og mærke en, en glæde, at du har det her liv, at du er skaberkraft, du lever livet, du skaber livet. Det opstår i samspil med dig, i samspil med, med hele universet, så tager du skridt for skridt små valg og glædes over at leve livet. Den her livsglæde, den fandt jeg især i haven, efter jeg var sygemeldt med depression, for vi skal snart 10-15 år tilbage. Og øh, netop i haven, der ser du jo livet vokse frem. Du ser små frø spire. Du ser planter vokse frem. Og du ser også, at ting, de visner, de falder fra hinanden. De komposterer. Det bliver til en gang mudder og sort kompost. Men det giver næring til noget nyt. Noget skal nogle gange forsvinde og give slip, for at der er noget nyt, der kan vokse frem. Så i haven, der oplever vi hele de her cykluser, der er i naturen. Du bliver bekendt med dine egen cykluser, at du også har en rytmer. At du også skal give slip og, og lade ting formulle for at det giver næring til dig. Næring til noget nyt kan vokse op. Så den her livsglæde i haven, øh, hvordan kan du skrue op for den? Det kigger vi på i den her måned og næste video vil jeg introducere dig for harsjakker og hvordan du kan øh, skrue op for at få dit harsjakker i, i haven og i, i hus og din hverdag øh, for at, at balancere dit harsjakker og skrue op for endnu mere livsglæde.